Velkommen til Venstres 150 års jubilæum her på det smukke, og men ikke helt så solbeskinnede Karlsminde, som vi havde drømt om. Vi havde også drømt om, at vi skulle være mange flere mennesker på én gang. I stedet så bliver det sådan i flere forskellige tempi, at vi holder det i løbet af dagen. Fordelen ved det er, at der er mindre kø hen til pølseboden og til ølteltet, og det skal man jo også tage med. Da jeg i sin tid skulle vurderes som potentiel folketingskandidat af Venstre i Odense, så var et af medlemmerne i den her dommerkomité, det var Jane Jekken. Hvis ikke I kender hende, så bør I lære hende at kende, fordi hun var dengang, og det er hun stadigvæk, en af den slags venstre kvinder, som instinktivt og sådan per automatik indgyder respekt. Ikke bare gennem den titel som rådmand, som hun også havde allerede dengang. Nej, egentlig også alle de klare og tydelige værdier, som gennemsyrede alt, hvad Jane gjorde, tænkte og mente allerede dengang. Hele det liberale menneskesyn, der handler om at give alle mennesker ikke lighed, men mulighed. Hvor borgerens frihed er i centrum, og hvor fællesskabet, jamen det er så stærkt, at det nærmest også, at partiet nærmest også bliver til en del af familien. Den del af det, det kender jeg godt. Hvor der altså er plads til både de højtragende og de mere jordnære diskussioner mellem den kaffe og de rullepølsemadder, som gennem årene nærmest er blevet synonym med møder i Venstre. Det er alle de ting, som vi i virkeligheden kender og elsker vores parti for, dem så jeg i øjnene på Jane Jekken, da jeg kom anstigende og gerne ville stille op til Folketinget. Heldigvis så kunne både hun og bestyrelsen og siden generalforsamlingen se noget potentiale i den håbefulde kandidat, eller også så var jeg bare den eneste, der troppede op. Under alle omstændigheder så var det i hvert fald en god og rigtig vægt at blive vejet på. Det er en vægt, der er brug for stadigvæk i dag, og vi er et parti, der i den grad er brug for også i dag. Der er brug for gode folk som Jane og som alle de andre. For det er lige nu, der er vores menneskesyn, vores tillid til den enkelte, det er sådan set mere relevant, end det har været længe. Op imod en formynderisk regering, som nærmest messer om fællesskab, for så bagefter at diktere løsninger, som ofte hverken kan forklares eller forsvares, der er brug for en tydelig og liberal stemme. Hvis man tager den krise, der har ramt Danmark her nu, jamen altså koger man den ind til benet, så er det jo ikke regeringens løftede pegefingre, lukkede grænser eller forbud mod bryllupsfester efter midnat eller mere end 50 mennesker, der ser fodboldkamp, som har båret os igennem denne her krise. Næh, hvis man læser rapporterne fra Statens Serum Institut, og det har jeg brugt noget tid på i de seneste måneder, jamen så er det jo tydeligt, at det er danskernes ansvar for os selv, for hinanden, for fællesskabet, som har gjort, at vi står der, hvor vi gør i dag, og som har sikret, at vi har passet på hinanden i en tid, hvor uansvarlighed var farlig. Vi tog individuelt ansvar, og de liberale dyder, jamen de gav også her svar på de store udfordringer, som samfundets udvikling bød på. 150 års historie, sådan kogt ned til den tid, det tager jer at spise en hotdog, det er måske svært at nå hele vejen rundt om indførelse af parlamentarisme, om stemmeret og valgret til kvinder, om grundlovsændringer, som afskaffede det forældede og forkædrede landsting og banede vejen for, at vi endelig kunne få en tronfølger, der skulle tituleres Hendes Majestæt. Og så hele vejen op til nutidens skattestop, grønne omstilling, fast og fair udlændingepolitik, europæisk forankring og internationalt udsyn. Så derfor, i stedet for at gennemgå hele vores historie sådan slavisk, det bliver først til en af de senere arrangementer i eftermiddag, så vil jeg nu her tage afsæt i, at jeg som formand i de her dage er blevet bedt om at skrive forord til to bøger om to af mine forgængere. Og netop de to, synes jeg, på rigtig fin vis, omkranser det, som vi fejrer i dag,
nemlig 150 års fødselsdag for Venstre, Danmarks Liberale Parti. Den ene, eller den første, om man vil, det er Christen Berg. Den gamle venstrehøvding, som stråler ud over det helt tidlige og meget unge, spæde Venstre. Troen på et folkeligt selvstyre, jamen det var jo den benzin, som drev Berg, og som gjorde, at han ikke blot spillede en vigtig rolle i, om man så må sige, undfangelsen af det forenede Venstre, som vi fejrer i dag. Han var altså også en central drivkraft bag det flertal for partiet i det daværende Folketing, som mange årtier senere gav folkestyrets gennembrud, og som knæsatte Danmark som et velfungerende demokrati. Christen Berg, der er mange, der siger, at han var ikke perfekt. Han havde det med at tale mere, end han lyttede. Sådan er det. Sådan var det. Sådan bliver det nok ved med at være. Men han bar altså mange af de dyder, som man bør sætte højt i øret. Han var foretagsom, han skabte jo de bergske blade, som den dag i dag er en vigtig del af det danske mediebillede. Og hans stærke ideologi og hans virketrang, jamen det var blot nogle af de dåbsgaver, som han gav vores parti med fra fødslen. I den anden ende af skalaen, jamen der står det moderne Venstre. Og der har jeg fået lov til at skrive forord til en bog om en af Venstres seneste styrmænd, nemlig Henning Christophersen. Og selvom der er dygtige politikere som Løkke, som Fogh, som man også Ellemann Jensen, som fylder i vores nylige historie, så starter min egen personlige historik og omgang med Venstreformand, den starter i virkeligheden lidt længere nede ad Søllerødvej hjemme hos Henning og Jytte, hvor jeg som barn kom sammen med mine forældre. Og det var sådan en lidt mærkelig blanding af dybsindige, men for mit vedkommende som dreng, nok i virkeligheden relativt kedelige politiske samtaler, og så den anden grøft, personificeret ved Bertel Haarder, der gik på hænder op og ned af trappen, som sådan var billedet på Venstre for mig for barnsben. Det var ikke Alternativet, der indførte gold på borgen. Vi var naturligvis foran dem, også på det punkt. Henning selv var nok den type, som bevarede benene mere på jorden, end Bertel gjorde. Og politisk var han jo finansminister under Schlüter-regeringen, en af hovedrolleindehaverne i det med at udstikke en ansvarlig kurs. Han var jo simpelthen nærmest personificeringen af ansvarlig økonomisk politik, som drev Danmark væk fra den afgrund, som vi med Knud Heinesens ord sigtede direkte imod. Og det var også Henning, som havde internationalt udsyn, som havde visioner og var en drivkraft bag det fælles europæiske projekt, som Danmark den dag i dag nyder godt af. Økonomisk ansvarlighed, vilje til at stå fast og stå ved svære beslutninger og internationalt udsyn fra Henning, folkestyre, frisind, virketrang fra Christen Berg. Det er to af de store kapaciteter i vores partis historie, som meget smukt i min optik binder nogle af de værdier sammen, som stadig er vigtige for os. Det er stadigvæk kernen af vores DNA, og det er også afsættet for svaret på mange af nutidens udfordringer. Tag nu jobskabelse, hvor der er brug for både ansvarlighed, hvor der er brug for et perspektiv, som rækker ud over Danmarks grænser, når det kommer til økonomisk vækst. Tag vigtigheden af tillid til danskerne i håndteringen af coronavirus, som desværre fortsat blusser op i landene omkring os. Og derfor er der brug for os. Der er brug for Venstre. Der er brug for jer. Der er brug for Venstres tillidsfolk, som, ganske som Jane Jekken gjorde det i Odense, personificerer den her insisteren på liberale løsninger, personificerer den insisteren på tillid til mennesker, som er så nødvendig, og måske også så fraværende i den nuværende regering. Det skal vi holde fast i, når vi debatterer, hvad enten vi gør det med regeringen, med naboen, eller hvem vi gør det med. Vi skal gøre det hen over rullepølsemaderne på vores politiske møder. Vi skal gøre det, når vi hænger i lygtepælene med strips i baglommen og plakater under armen, når vi arbejder for at få synlighed om vores sag. Den vilje til at tage ansvar for Danmark, jamen det har præget Venstre igennem de seneste 150 år. Jeg håber, at vi sammen kan gøre vores til, at det får lov til at leve videre i bedste velgående,
også i de kommende årtier. Så velkommen på Karlsminde. Velkommen til fejringen af vores parti. Jeg synes, det fortjener det. Så velkommen hertil. Tillykke med dagen. Og skål. Det skal man jo være forsigtig med, det her. Skål. Tillykke med os.